Nu er jeg på vej op i stallen til min hest, og så skal vi lukke den ud. Og jeg kan lige fortælle lidt mere om min hest og det. Vi skal ud snart en eller anden dag. Der filmer jeg også. Det skal jeg nok. Så det er så godt. Nå, skal vi gå ind og se til den hippo. Hvad så, Bessie? Bessie? Hej! Hej! Er du klar til at komme ud? Må jeg se, er du klar til at komme ud? Njam. Lancelot, jeg kan ikke se. Ja, du øser. Skal vi så lukke dig ud? Godt. Kom så, Lance. Nu er vi på vej ud. Ud på falden. Ui, så kan vi lige over et blod her. Der er en, der har savnet dig. Jeg ved ikke, hvor hun er. Hun går hen i en anden og spiser græs nu. Ja, hun gør så. Sådan. Okay. Jeg lukker ham lige ind. Okay, nu har jeg lukket ham ind. Og han går lige nu ind på falden, og vi siger, vi ses. Hej, hej. Godt, nu skal vi tilbage og hente spanden med mad. Og så skal vi ind med den i vores skab. Og Cream skal på plads. Så det vil jeg lige gøre, mens I ser det. Jeg starter lige med Cream. Jeg har lige nok kommet ud. Nej, og så ruller han. Han ruller, seriøst, han ruller. Så nu skal jeg tilbage med den. Og bare der vi også lige ved at købe en seddel. Så det skal vi gå ind i vores spand. Nu skal jeg tilbage med den. Og nu har jeg været tilbage med den. Nu skal jeg få faktisk den der. Okay, så jeg kan zoome lige helt ud. Får faktisk den her skab. Og jeg vil godt have den der i stedet, men det går nok. Så.